Mathias er simpelthen i rejsehumør. Der kommer Katrine. Stop. Det er 1000 til at trække 50 fra. Ja, det var godt, at skulle have 950. 8.250, hvad er det? Hvis jeg lægger 1000 til at trække 50 fra. Det var rigtig smart. Hallo, så skal jeg Ja. Jamen, der er lige blevet optaget en film her. Er der Volcano? Det må du stadig komme. Vi har nu indtaget en super dejlig middag i forhold til den, vi fik i går, som bare var okay, men dyr og lidt dårlig mad. Men den må kunne bare smart. Men det her, det var simpelthen bare for lækkert. Mathias fik noget fisk i champagnesauce, og far og mor fik sovs, der var lavet med f.eks. øl, eller blandt andet øl. Nu er lysene tændt. Vores øl er blevet varme, fordi det simpelthen er rigtig varmt i dag. Der har været 41-42 grader, som vi har fået videre Martin Eskesen, og det var frygteligt. Jeg er i gang med et eksperiment. Det er aften, og det er mørkt. Vi vil se, om bjerget kan komme med.
Og i kameraet kan jeg næsten ikke se en støj. Men det er simpelthen strandpromenaden. Men søger. Det er lidt for sat skub i den her over bag dig. Det kan man ikke. Og nu lader de alligevel være med at skal hele vejen hen op til det. Hvor fanden er den for? Den er en lille og en stor. Så må det så godt. Det kan ikke blive ret enige om retningen. Ho. Så kan du ikke fortælle, hvad kirken hedder? Nej. Du må så vente, til vi kommer hjem. Nej, ja. Har du vulkan med os? Eller det, vi troede, det var en vulkan? Ja. Har du flyvepladsen med? Mhm.
Var det vulkanen? Hvis den er stadig aktiv vulkan, den der. Så Holebyen 4. Som på grund af sin fod desværre ikke kunne komme op og se den smukke udsigt. Det er altså torvet i den lille Bjerløs landsby her. Den her lille landsby er jo, hvor mange var der boet? 1100 mennesker eller sådan noget, der er der 42 kirker. Gud ved, hvad de skal bruge dem til. Den her lige der om til den anden side, vi tror, vi kunne gå den vej ned. Du kan bare gå forbi. Og i baggrunden at tage billede. Postkortlandsbyen. Lidt for drengene. Nu gik hun desværre. Kan I se skidt? Jeg ved ikke, hvad der er i film. Jeg skal lige have skræmt den her. Det er nok for sådan til det, måske ligesom den jord på. Også forholdsvis vis. Ja. Ikke? Nå, det kan også ske. Nå. Ja. Ja. Ja, ja, det kunne være lige meget. Ja, ja, ja.
Så får jeg fordoblet. Madame. Jeg får aldrig kun der er ret, vi får næsten ingen bær. Jo, vi gør så. Så må det have sat på. Det er godt sat den. She's getting at the school. Men vi er her. Skal du ikke filme så? Jo, men jeg vil tage dem først. Det er den mest meget irriterende søster, jeg kender. Sur. Sur. Den vej. Til at se her. Skal vi også lige slutte af med månen? Nej, vi skal have solnedgangen til. Ja, ja. Det er ikke lige den måne, jeg tænkte på. Ja, det er godt. Han filmer dig ikke? Han filmer ikke nu. Det er godt. Nu skal du i hvert fald. Det er godt med nogle instrukser. Jeg tror ikke, han filmer det for fanden. Hey, filmer du? Prøv lige at spørge, om du filmer nu. Nej, nu skal vi tisse det. Nu skal vi tisse. Jeg kan prøve, at jeg synes, det er kedeligt, når vi ser det derhjemme. Jeg tror, Andreas synes, det er kedeligt. Synes du ikke, det er kedeligt, Andreas? Hvad er det, der der? Hey, prøv lige fiskevejeren. Okay. Og så fisk over til solen. Don't let the sun go down on me.
Nu må der nok noget af. Det slipper man ind i jorden, selvom man aldrig har været sådan. Så nu har den forstyrret kamera. Έλα ο νιάδες σου πλέον το μεροκάματο. Εγώ σου πλέον το μεροκάματο που παίρνω. Και θα σκουπίσω όλα αυτά που έχω. Στο Βουλιανίτικα και δεν θέλει να γράμματα. Μα όπως μίλησες εσύ, σου μιλάω κι εγώ. Πήγα στον υπεύθυνο, στον δήμαρχο και στον υπεύθυνο. Εγώ θα σου λέω και το μεροκάματο. Man skal se på. Der kom jo nogen. De er bare hårde som sten. Det er dem siger for tilkæmpet sig faresudbud. Så jeg skal prøve at få mos. Au. Mor? Prøv lige at komme herud. Min lade nok, den har været vågen. Det kan ikke stå på. Godt. Jeg der har sådan Er du? Desværre, jeg tror vi gav dem alle sammen til chaufføren. Okay. Nej, vent lidt. Jeg tror nok, det var nede at hente. Ja, men. Er det sådan en? Ja. Ja, det er ikke. Der er lidt til chaufføren. Kan du så ikke lige fortælle os, om det er et stenspred, det derovre, eller hvad der er sket? Far, du har nyt batteri med, ikke? Jo, nu er det IA, du fotograferer over der, hvor vi var i går aftes og så solnedgangen. Ja, og jeg har også lige den anden by, vi så, var jo Postkortbyen. Ja. Vulkanen i Førborg. Hvad? Hun lukker den, var det ikke? Det er ikke farligt. Hvad? Var det ikke farligt? Hvad for noget? At stå herude. Der er en bænk her.
Men de står nogle steder, hvor de ikke går ud, der er de helt blå. Der er også 4 ben derinde. Nå, det er mere igen. Vi snakkede om timian, men det er mere igen. Det her, det er noget, der minder om kaj. Der er nogen, som prøver at finde med der penge. Høj, den dufter godt. Hvorhen? Der er penge i den, hans brug. Det dufter meget tydeligt, hva'? Prøv lige at holde den op for en kamera. Det var mere, Jan. Noget, der minder om kaj. Prøv at dufte. Santorini. Bygges der på rundt af turisterne. Daddy. Bygges der kan man ikke kalde det her, det er jo fuld gang. Måske er det noget med, at det var på sydspidsen af Santorini, hvor byggearbejdet var i fuld gang med nye huse, da der ikke er plads og for dyrt til at bygge for eksempel storby, Sia, Kia, Fia. Tegn på græsk. For en strand. Eller Kreta. Vi skal Santorini. Og her kan vi se, hvor meget de i grunden har gravet væk for at finde tilbage til det oprindelige. En moderby, eller en søsterby til Knossos på Kreta. Og i øjeblikket har de jo kun udgravet en 30-del af området. Et lille udvalg af de over 50 forskellige slags vaser og krukker, som er blevet fundet i akrotyperne. De store farvestrålende og smukt dekorerede vaser kom fra Kreta og Egypten. De mindre og lidt mørkere krukker blev brugt til transport af eksportvarer som korn, honning, safran, vin og olivenolie. Selvom de kun blev brugt til transport af varer, var krukkerne alligevel smukt forarbejdede. De viser, at befolkningen havde fine keramiske traditioner. Lidt længere fremme på venstre side kan man se en rød vase stikke op i jorden. Det er sådan, alle vaserne og krukkerne blev fundet. I flere tusinde år har de været pakket ind i aske, lave og pimpsten. Det er derfor, de er så velbevaret og bevarer de friske farver. Så den blev... Ja. Det er nemlig lidt til højre bare med kamera. Det er lige der. Okay. Her kan man se de veludhugne trin, som fører op til næste etage. Husene i Akrotiri var alle bygget i 2 eller 3 etager. Stueetagen blev brugt til lager og værksted. Første og anden sal var til beboelse. De fleste huse havde 10 eller flere værelser på hver etage. Siden alle husene blev bygget på den måde, tyder det på, at alle beboere havde et selvstændigt erhverv og egen indtægt. Der var altså ikke større klasseskab. Gulvene på første og anden sal var belagt med skifersten importeret fra Naxos, eller havde smukke mosaikker og knuste muslingeskaller. Stueetagerne havde stampede løbegulve. Endnu nogle rester af vaser, man kan se stikke ud fra væggen.
Her ses også nogle huller med lodrette streger. Der sad 3 bjælker, som hjalp med at støtte husene mod jordskælvsrystelser. Med en nubrødt overflade. Et af de steder, hvor man fandt et vægmaleri. Da man fandt vægmalerierne, skyndte man sig at skrælle dem af og fragte dem til konservatorafdelingen på Nationalmuseet i Athen. Vægmalerierne er friskgjort, det vil sige, at de blev malet på væggene, mens de var våde. Det gør det særligt svært at konservere dem, og de er endnu ikke gjort klar til offentlig udstilling. Imidlertid har nogle franskmænd med en særlig teknik affotograferet vægmalerierne og lavet 2 rekonstruktioner af dem. Disse meget smukke kopier kan ses i Numismos konferencecenter på Kira. De er bestemt et besøg værd, at de kan sætte Akrotiri-udgravninger i et tydeligere perspektiv. Nej, til venstre ser man nogle frie. Hvor er det? Det er det her. Til venstre ses nogle store trin, som fører op i en gade. Akrotiri havde en avanceret infrastruktur med brede gader og huse i snorlige rækker. I går faktisk i en af byens gader lige nu. For 4.000 år siden var denne gade travlt befærdet. Man kunne høre hamrende banken fra værkstederne, når de handlende faltede deres varer. Her summede af liv. Palæer i stueetagen gravede beboerne bare en kælder. Ligesom her. Filmer du? Mhm. Bygningen til venstre, lige hvor gangbroen drejer skarpt til højre, har måske huset en bager. I kan se 2 morterer på den lille mur foran bygningen. Det var den, vi fik øje på før. En i hver ende. Den lille udbygning har været ud for indgang til bageriet, hvorfra der blev solgt brød. Længere bagved kan I skimte nogle krukker. Her er bageren kunnet opbevare mel og korn. Med omhyggelig udhugne sten er en af de mest imponerende i udgravningerne. Man har endnu ikke fundet noget palads her, så noget tyder på, at her ikke var noget kongedømme. Man har heller ikke fundet noget centralt tempel, hvorfra det præstestyre kunne have regeret. Tværtimod lader det til, at man i et hver enkelt hus havde sine egne religiøse vægmalerier og husaldre, hvor man tilbad naturen og foråret. Men bygningen her har ikke vist tegn på beboelse, og arkeologerne mener, at det var en administrationsbygning. Hvis I tænker på Platons beskrivelse af Atlantis som værende en stor ø med en kongeby, Knossos på Kreta, og en lille ø med en datterby, Metropolis Akrotiri, kunne det tænkes, at denne bygning var et sted, hvorfra kongebyen Knossos administrerede Akrotiri, hvorfra man holdt forbindelsen ved lige mellem de 2 byer. Akrotiri var en selvstændig by med sin egen kultur, men der var alligevel stærke bånd til Kreta. Med en pudsig sten på muren. Denne sten med 2 spidser ses ofte på Knossos på Kreta. Den minoiske civilisation på Kreta er opkaldt efter en af kongerne på Knossos, kong Minos. Sagnet fortæller, at kong Minos' kone blev svanger med en snehvid tyr og fødte sin mand et misfoster, Minotaurus, som havde menneskekrop og tyrehoved. Af skam over Minotaurus' hoved byggede kong Minos en labyrint under Knossos, hvor han spærrede ham inde. For at Minotaurus ikke skulle prøve at bryde ud af labyrinten, skulle han til gengæld have 7 unge piger og 7 unge mænd som offer hver år. Minotaurus blev dog slået ihjel af helten Theseus. Nu er til biblioteket. Nej, kloaksystemet. Hvad er det dernede? Hvordan? Det er måske også her. Ja. Er det? Og i Danmark næsten stadig går rundt og gør en såkaldt som jagtdøden med stenøks. Det er altså ikke godt. Yes. 1, 2, 3. Det er ligesom Pompeji. Hvad? Det er ligesom Pompeji. Og Pompeji er flot, er det ikke? Jo, men jeg ved ikke, hvad det er. Jeg tror, det er ældst. Biblioteket. Ja, det er det der. Kan man se nogle trætspil? Det er nok den der. Jo, og hvad så? Den har ført op til en større bygning. Måske et bibliotek. Okay, vi prøver. Det er dem der. 1, 2, 3,
det kun var mændene, som gik på bibliotek, mens kvinderne blev hjemme. Biblioteket fungerede nærmest som en klub, hvor herrerne kunne læse eller sidde og diskutere. De kunne selvfølgelig også gå hen allerbærst i biblioteket, ud af bagdøren og direkte videre ind i lysthusene, hvor letlevende damer ventede på at underholde dem. Herrerne kunne så komme hjem og sige, at de havde været på biblioteket og fået noget visdom. Nogle vægmalerier, som er fundet i nærheden, illustrerer nogle meget frodige damer, som Spyros Marinatos og hans kollegaer kaldte damerne fra Paris. Ja. Jeg ser en stor stentrappe, hvor alle trinene er knækket midt over. Arkæologerne har fastslået, at det stammer fra det voldsomme jordskælv, der kom før vulkanudbruddet. Man kan godt forstå, at et jordskælv, som medførte så kraftig en skade, skræmte beboerne til at forlade øen. Her kan man se, hvad beboerne i Akrotiri brugte som anker til deres mindre flåder. En sten med hul i, ligesom den, der ligger foran jer. Bag ved stenen kan I se endnu flere af de smukke krukker, der blev fundet på stedet. Vesthuset. Endnu en meget imponerende bygning. Her kan man tydeligt se på afstanden mellem stuen og første sal, at befolkningen i Akrotiri ikke var særligt høje. Kun godt 1,5 meter i gennemsnit. Vindueskarme menes at have været forsiden af en lille kiosk, hvor man kunne stikke hovedet ind og bede om forskellige varer. Muren lige bagved er bygget i vokset. Vortid. Vortid. Så er det en offerkalk på 3 fødder, som blev brugt til dyreofringer. Den næste far filmer er afstøbninger af 2 senge, man har fundet på stedet. Altså afstøbninger. Ja, han zoomer selv. Hvor er de frugtbage så? Vi siger nu tak her for Akrotiri med billede af nogle af de gamle vaser, der blev fundet. Reportage Peter Flint og Katrine Flint. Jeg skal da vise jer, nu har jeg fortalt om det, nu er krøllerne. Nej, lad være, mor. Hvad er du gang i? Lige se en år. Det er rigtig venet, den der.
Hvor er du ond? Den lå og sov. Ja, det er også meget vigtigt. Ej, det kan jeg glemme. Jeg skal vente, den har sådan mange hår i øjnene. Det er ikke hår. Det er fordi, den er jo dog flot. Nej, den var ikke noget hår i øjnene. Det der er ikke chips i Norge. Det er vandmeloner. Det er Santorini. Martin, kan du sige hej til din mor og far? Hvad? Kunne de høre det? Når vi kommer hjem? Hvad? Stor overraskelse. Så er der aftenstemning på terrassen. Klunk lyder det i baggrunden. Hun ser en ny glas Retsine. Tag ud over. Ellers kommer der en flue. Det er godt måske. Der filmer jeg Pension Makis, hvor vi har boet en uge nu. Vi skal hjem i morgen. Meget varmere om eftermiddagen, men vi det er meget. Bus stopper stadig lige ved adgang til den største by. Og så har vi bygningen, hvor Starture har deres hovedkvarter, hvor Martin arbejder. Det er så vinduet til vores køkken. Så er det sidste aften ved Middelhavet. Der er 2 badende turister, der siger farvel. For denne gang på gensyn.
Væggene står på hænder. Det er ikke nemt med det her håndholdte kamera. Flest frutter. Og Mathias han springer ud i bølgerne igen, og er sikker på at forskrække sin søster. Og det er lørdag morgen klokken 5:30. Meget tæt på solopgang. Sikkert amerikansk krydstogtskib i baggrunden på vej til næste havn. Herude på terrassen. Skal vi se, hvordan det ser ud her inden afrejsen. Hvad? Nej da. Overhovedet ikke.
Jeg gider ikke filme. Det har du lovet mig for. Eller? Ja, nu filmer jeg dig, hvor du arbejder. Hvor jeg kan huske, at du arbejdede. Jeg arbejder nok med søren. Kan jeg også det? Ja, tak. Kan jeg svette dig? Så må du have lidt af kitten her også. Ja. Nej, det er der ikke noget her. Ja, godt. Det er sikkert. Ikke til billeder. Jeg skal ned og have batterier til... Det stod jo lidt, hva'? Jeg skal ned og have batterier til kameraet. Det vil ikke trække frem. Ja, vel. Ja. Ja. Og det kan jeg få op i Rini heroppe, ikke? Det ved jeg ikke. Det er godt at sige, jeg har også set, at jeg aldrig bragte det, men hovedbragte for at bygge det bedste. Det er jo helt almindelige batterier, det der. Ja. Det er jo ikke noget specielt. Jeg tror, det er de her flade små specielle. Så... Ryggen krage i regnvejr. Solshow. Ja, så håper vi noe bra vær da. Eller? Det regner. Spændende. Jeg ved, hvad det er, det der ligger oppe på toppen, når man kommer ind. Der, på besøghuset. Så kan det godt være. Jeg må se, hvad der er på den anden side af den her øl. Singing in the rain. What a glorious day. I'm happy again. I'm smile and I see. Solskin og 25 grader i Danmark. Hvad? Jeg skal slukke for det. Regnvejr og 15 grader på Vestlandet Norge. Det der er ikke Vestlandet, det der er Sørlandet, Kragerø. Det må bare være så smukt, når der ikke er så disigt. Gammelt forsvarsværk, Kragerø. Snuden af en Ford Mondeo. Vi kunne også køre over på den anden side. Hvordan man gjorde det? Jeg venter til den færdige film, så jeg skal til den. Det er jo lommer. Det regner i Helle. Og der er snart kaffe og eftermiddagskage, chokoladekage. Vi er født samme måned. Hvilket vil sige 21. Og det var så også for at blive sikker på. Ja. Ja. Ja, det blev gode alle sammen. Så er det jo fint. Så er vi fest om aftenen. Ja. Far og mor, det er mine forældre, de to. Ja. Ja, så jeg har sådan nogle ting liggende, som jeg har fundet på bogen. Det er sjovt. Nej, det er jo spændende. Det er jo at trække en løg. Har du det? Det er en gang, så skal jeg til en
Du er fine. Hallo. Hallo. Marius, nå må du underholde litt på videoen her. Må du synge litt? Marius, må vi se chokoladen din? Må vi se chokoladen? Mhm. Det er jo vært kontakt her, da. Jeg må bare få lov til meg. Nei! Du bør ikke filme rumpa mi! Så det er litt størrelse. Det er sånn som overhøres. Så jeg får det. Jo, Erik har vært søkt med. Ja. Så ventede jeg lidt. Det er så udsigten fra kirkens hus. Marius? Det er fint. Oj! Han er lige taget op af havet. Hej! Det er faktisk alt, der har sagt det. Det er fordi, han er så dårlig til det. Solvejg også den, der tog kameraet. Så arbejder en niver. Ja, men der var det helt mislykket. Ja, men det var ikke det, jeg nej, der var det ikke. Nej, det var det ikke. Vi har jo også med video på den her tur. Det er meget sjovt at se bagefter. Ej, jeg kan lige være at filme Bente. Ej, Mathias, det er noget pjat, det der. Folk lige sådan med på en billede. Nej, var den mislykkes? Nej, den blev god. Nå. Den Ja. Så videokamera. Hej, må du sige. Hej. Nej, det er den Hej. anden, skal gøre det. Det virker kun på Katrine. Okay. Kom ud for fest. Var det? Det er godt. Ja, tak. Så vil jeg igen. Ja. spiller det varmt nå. Ingen fisk. Ingen fisk. Nej. Nej. Men du har fisket der borte. Der borte. Hvad? Da du fiskede Nej, der borte i en båt. En båt der borte. Jeg står der i en båt. Okay. Der borte. Når jeg fisker i dag, står jeg her. Okay. Jeg plejer at stå her, men jeg var med en gang, så... Hvor koldt er det? Hæ? Vil du mærke? Men du må godt med mig. Hæ? Det er okay først. Ja, nej, jeg vet Meget ikke. beskidt. Er det beskidt? Er det varmt? Kan ni komma från Tyskland och Holland? Så det är väldigt bra. Där måste du komma. Det var hårdt at løbe. Se.
Og her går det ud her. Jeg ved ikke, man kan høre, at det drypper, men der kommer vand langt oppe fra. Okay, det ser måske ikke så langt op ud. Det ved jeg ikke, det kan jeg ikke se. Så jeg snakker med mig selv, det er rimelig kedeligt, ikke? Jeg hører ikke at svare, men... Op til hæsen, kan du sige. Det kan du love mig for. Eller? En dag. Så synes jeg, at hvis man sådan skal vise det, man kan ikke tvang til at indlægge folk til at kigge. Nej. Her, så sørger for at skrive brugt på den her. Sådan en igen, hvis du kan det. Og så hænge den så spørger også. Så vidste jeg, der var brugt. Jeg kan hænge herovre i den lille lampe herovre. Ellers så kan jeg bare stille herinde igen. Så er der den anden, der kommer hen pænt med. Lige sådan en kamera der. Det går herude. Jamen jeg tror faktisk, jeg bliver lige til at prøve billeder gang. Jo, det kan du godt. Ikke herinde det. Ja, det var da godt til.
skal fare op og slå sig sne. Ja, det er satme koldt. Hvad? Jeg filmer! Jeg går i det bil igen. Det skal jeg bruge, hvis der. Der er snu på, Mathias. Og sagde god med. Stände. Hvor vi skal ned ad de 32 hårnål sving. Mathias, hvad er nu den hedder filmen? Hvad er nu filmen hedder? Ringmusklernes herre. Ja. Sker.
Og hvor lang var den her tunnel så? 1 kilometer cirka. Fra Severinsen af sten. Nå, det er bare dig. Ja. Op, så er hæsen, kan du se. Det kan du love mig. Nej. Og lugter en ikke sindssygt godt her, kan du sige. Har vi ikke det forkerte udluftning på, skulle jeg sige? Ja. Vi er nødt til at have det ser lukket. Nej. Nej. Så bakker man hen til det nærmeste bileplads derinde her. Vi har vist at mere hen med. Bliver du med? Ja, jeg filmer. Hvad mere? Der var lysefjorden. Nej. Nej. Det er slet ikke ved i kameraet, det her. Ude på det der over der. Det er under det. Det er dejligt. Og nu er det kamera væk. Mathias, vend lige lidt diverse billeder. Jeg burde næsten vide, hvor langt der egentlig er nu. Ja, der er jo så langt lige her. Ja. Okay. Det er selvfølgelig hende, der kører. Nu kører vi galt. Det er sjovt, hvis du fik det på video. Ups. Ikke. Så du filmer nu? Ja. Vi mangler ham der musikeren der. Hvad var den her, da vi kørte sidste gang? Ja, han er... Phil Collins. Nej, var det ikke noget om? Jacques Clouseau. Nej, det var også det der guitar med det der. Sidste gang, der var der ham der... Elvis Costello. Michael. Geo Michael. Hvorfor det? Op til Lahesen, kan du love mig på.
lige i dag. Så kommer en kæmpe film, så bliver det godt bagefter. Ej, hvor det godt. Absolut ingen, der gider at se på, når jeg kommer hjem der. Det er jeg gør. Gør du det? Det bliver kedeligt. Så jeg kan selvfølgelig garantere for, at det bliver bedre, men... Ja. Når man siger rigtigt. Det kan man slå fra. Hvor? Jeg ved ikke, det er ellers ikke en, der har gjort det i tilfælde. Ja, ikke rørt. Nu kan lige få se, hvad det knap. Vi skulle lige nå at have hotellet og udsigten med. I baggrunden der er der en kæmpe dæmning, som fortsætter derovre. Ups. Lækkert. Ja. Lækkert. Du filmer ned på min trøje. Du aner ikke, hvad du filmer. Jo. Jeg skal bare med sin kjole. Ja, ikke et fint. Det er godt. Tjek, hvordan er det? Tjekker det, ciao. Kom her.
Lanna, die heute auf der linken Seite, war die erste Ansiedlung in Ulefoss. Anfang letzten Jahrhunderts war der Verkehr auf dem Kanal groß, Amt und Gewerbe entwickelten sich rasch in Lanna. Im Jahre 1917 wurden 135.000 Reisen auf dem Kanal verzeichnet. Im Namen des Kapitäns und der Mannschaft danken wir unseren hier in Ulefoss von Bord gehenden Passagieren für ihre Aufmerksamkeit und wünschen Sie bei nächster Gelegenheit herzlich willkommen auf der Telemark-Kanal. men jeg kan ikke lige... Ja, nu kan jeg jo ikke få lige hejst op, men der kom lige ham der. Den foran. Så har de hejst op til os. Igennem en kunstig kanal, som er blevet sprængt igennem. Sløse. Løfter mig. 1, 2, 3. Her er der så en, der har fået meget sol. Nej. Det er godt. Det er cykling for godt, ja. Dann wurde hier auch die größte europäische Papierfabrik. Jeg har jo hånden inde i. Hvor de aldrig har set lige før alle de indbyggere.
Jeg bruger bare det sidste batteri. Kan ikke sige noget klogt. Jo, Mathias, han skal tage opvasken. Det var klogt. Det var klogt, så. Mathias, skal du ikke lige komme med... Jeg har fundet... Folk de tror, vi er kedeligt, og så håb til, når de ser, hvor vi er. Nå. Fordi vi sidder sådan her. Jeg vil blandt andet det. Nå, okay, skal jeg sige det på video? Fordi han strikket. Ja, men det er følger ned. Og at hun har filmet sådan noget som det her. Jamen, det er da også hyggeligt. Det er rigtig smukt. Alt det godt. Nu må du noget skrutten. Og jeg lige har fået et par is også. No, I won't bring it. Filmer. Det fanger jeg lige til. Det er langt. Det er alles overraskelse, mor. Nej, hun strikker ikke, hun læser. Hold da op. Hvad er din gamle lige? Skal du have hjælp? Jeg kommer lige. Med at starte på. Og så er Mathias om på den anden side. Hvad siger du? Jeg skal ikke se Mathias. Derovre. Kommer han nu derovre? Suger vi lige ind på ham. Hvor ser du ham hen? Kom op der. Undskyld. Nu bliver han helt vildt sur, når han ser det her, fordi der ikke sker en skid på det. Men når man fisker, sker der ikke så meget. Og lige hernede, der er tabt bare en fisk. Og lige der er tabt jernspænder. Så må man faktisk fiske med knækbrød. Sätt på påsen vi kan ha på det. Du har bodd där sedan 46 år. Ja.
Nej. Her er plassen min. Ja. Det er ikke hvert århundre arkeologene gir graven fra bronsealderen her i Norge, og slett ikke. Vi skal lige hen med sædlen. Den her? Ja, men Hvad blev du færdig? og så 2 nøgler. Det gør vi jo, når vi tjekker ud. Siger du? Det gør vi jo, når vi tjekker ud. Ja, så. Damnebro. Jeg tror nok, den her Hedal Stavkirke. Egentlig er den altertavle fra 1600 et eller andet, der var utrolig smuk. Men den er for dyr at komme ind i, så vi ser den lige udefra. Så kører hun igen herover. Oj! Der kommer et hoved ind. Nordboden. Røyken. Røyken. Gaustatoppen. Gaustatoppen. Nu er ved at restaurere den. Den bliver repareret, når jeg har faktisk det er vi skal have. Så der har den først kommet. Lidt ordentligt i gang. Den kirke var fra det. Ja, det er ikke den her. Jo. Det er god. Bare til nu fra inden af nu. Det galt på mig igen. Men det er simpelthen fordi, de er simpelthen så flotte og sjove, de her gravsten. Hvis man kan sige, der er en gravsten. Rigtig høje. Jeg ved, hvor gamle de er. Det tror jeg lige over at finde ud af. Og man kan slet ikke have det hele her. Og der kom solen, det går nok ikke. – 1870 og 1895 og 1901. Lidt ligesom Assistenskirkegårdens årstal og Vestre Kirkegård i Silkeborg. Spændende. Der er fremover, kan I se det? Jeg synes, der er frem. Så Søfartsmuseet lige til venstre for. Ja. Gør det. Nicole Kidman og Trold Cruise. Hvis I hørte det, så skal jeg lige forklare jer, hvorfor Mathias sagde det. Sig det lige igen, Mathias. Hvad?
Og Aker Brygge i baggrunden. Det er indkøbscenter og alt det der. Den er forbundet med hinanden. Og rådhuset der i baggrunden. Jo. Det var fordi vi skulle ændre. Kolmen i baggrunden. Der var også nogle flot skib nede. Derude ligger der et sørøverskib. Yes. Hvorhen? Så må det jo komme og smide ud. Så rigtig turist. Nu står jeg og filmer en garde, som jeg overhovedet ikke kender. Bare fordi han er klart. Flint family. Undskyld, jeg prøver. Jamen, I skal også snakke. Nå, skål, Katrine. Skål. Det er lige meget. Spørg bare, hvor langt der er. Er langt? Skål, Pisse. Det har været hyggeligt, jeg har her. Det har det virkelig. Det er hyggeligt, det er været. Og det er stadigvæk. Ja, det er godt. I er ikke rejst endnu. Rigtig færdigt. Kan vi snart sige noget igen? Det må du godt holde nu. Ja. Jamen, du bruger vel ikke dem? Jeg har lige Katrine. Prøv at høre. Dem vil jeg gerne have. Vil du? Ja. Fordi bruger jeg dem ikke selv, så bruger jeg jo også i skolen. Og så bruger jeg noget også. Ja, for du er snøvet, det sagde det. For jeg sagde det, at de knapper det måske noget for, nej, jeg har ikke brug for dem. Men kisser så. Ja. Fordi det er jo tit, at vi laver noget i skolen, hvor der også... Og så tager jeg det derhjemme, hvis jeg har. Ja, har det været en god ferie? Og hvis man sprejter hver gang, man kan kaste noget tøj, så bliver det napper af det. Så ja, den dag jeg ikke er på skole, der tror jeg, deres budget stiger. Nej, ikke jeg siger, den dag jeg ikke er på skole, der tror jeg, deres budget stiger. I er nødt til at købe det. Fordi jeg skal jo med hjemmefra. Ja, du tager det med. Ja, nemlig. Ja, det skal de få mærke den dag. Ja, ikke også? For ved du hvad? Nå, for de er dyre nok. Det er de da. Det skal være sådan, vi gør ud og ting. Du sagde ikke så meget, men han er jo ærlig. Altså, det kunne jeg nemlig forestille mig, at han kunne have fået mig glæde af. Det ville han kunne få, hvis han havde beholdt livet. Det var meningen også, det der. Så han Helle kom hen ad vejen, men han ville have Helle med at tage den ud. Og Helle bare, han var ved at blive svækket, det der Helle kom med den der. Og det var en sådan kuffertmodel, ved du, sådan lidt, så var det den tunge Helle. Så mere end han det. Nu gør den. Fotograferer du også her i sofaen? Ja, det gjorde jeg lige. Der må vi jo sige noget. Det var så Mathias. Det er ikke dem at vide med Katrine. Hun filmer og filmer. Ja. Gør hun ikke, Mathias? Hvad? Filmer og filmer hun ikke. Nej. Du er ikke oplagt til det? Nej. Har du mundharmonikaen med? Ja, jeg har mundharmonika med. Havde vi været opmærksomme på det, så kan det være, at du kunne have sunget i det ville hans værelse. Det ville jeg gerne, hvis det var blevet planlagt. Ja, det ville jeg gerne have haft, altså det vil jeg sige. Men jeg var vel ikke opmærksom. Ja, det var okay. Men så gav vi også, hvad gav vi for et fiskekort? 30. 30. Ja, men den var sandt, det kommer så alligevel. Det var
Jeg må godt snakke. Hvad? Du må godt snakke. Ja, det var lige det. Ja. Solen skinner så meget, jeg ikke kan se, hvad jeg filmer. Det er dejligt. Nej, der skal være terrassen der. Så. Nu er han klar hernede. Derovre. Det var så dejligt, sidst fiskede. Sidst vi var her. Og lige hernede. Der er der en kæmpe isostjerne. Er den ikke flot? Ja, det der med at komme op igen og tørre. Filmer du igen nu? Det gør solen da. Det soltørrer der her. Den der lille båd, den der mange bølger, hva'? Jeg skal nok hente et par rene underbukser til dig. Det kunne blive flot, hvis den blev sat forstand den båd der, hva'? Ja. Det er noget af en tur, han får ham derovre. Ja.
Okay. Oh. Borgunds stavkirke. Norges mest velbevarede stavkirke fra 1100-tallet. Oi,